livet, det er nemlig at fejre livet, at give håb og støtte til alle, som er berørt af kræft. For nogen er det en sejrsdag, og for andre er det en sorgens dag. Men for alle er det en dag i det samme fællesskab. Stafet for livet, det indledes med en fighterrunde. Og fighterrunden, det er jo kræftpatienterne, som så går første runde for at indlede stafetten. Værsgo til fighterne. Stafetten er i gang. Man står sammen, og altså man er sammen med dem, man har kæmpet med, man har delt tingene med og sådan noget. Det betyder rigtig, rigtig meget. Det føles rart og trygt, at man ikke er alene i verden. Ikke? Jeg hedder Margit, og jeg er fighter. Og jeg har været fighter i 3 år, og det er tredje gang, jeg er med til en stafet for livet. Jamen det her, det vil jeg altså være med til at kunne overleve. Og jeg fandt nogle kræfter, der sagde, jamen kommer jeg godt igennem det her, så er mit næste job at hjælpe til, at vi kan få nogle ting ind, så vi kan støtte alle de her unge mennesker, der også bliver ramt. Det perfekte ord kaldte fighter og fighterrunde. For det er jo det handler om. Vi fighter så godt vi kan, og prøver at hjælpe andre så godt vi kan. Så vi kan få noget information videre. Altså for mig var det en runde, hvor jeg ligesom kunne vise andre, at det her det kan jeg godt. Og jeg går også runden her i dag for nogle af dem, som ikke klarer det. Så for mig blev det pludselig en meget følelsespræget tur, men en rigtig, rigtig god oplevelse og en dejlig oplevelse. Det er 2 år siden, jeg var med første gang, og 2 år siden, jeg har haft kræft. Og glæder mig til at vise, at vi kan godt komme godt på den anden side af kræften. Når vi er færdige med fighterrunden, giver vi alle sammen slip på en gang. Og det skal symbolisere, at vi giver slip på kræften, at der er altså et lys forude, vi kan godt blive raske. Der er tilmeldt 22 hold. Jeg tror, alle hold lige over 20 deltagere på, og det er så sejt. Jo, jeg tror, det bliver en rigtig spændende dag. Der er jo masser af underholdning. Så det der tid, vi skal gå, det tror jeg, det går hurtigt for os. Vi har skridttæller på for at tælle runderne, så det bliver talt op til sidst, hvor meget vi har gået. Den tæller skridt? Ja, det gør den. Min søster, hun er lige blevet ansat i en ny privatklinik, der er herude i Asø, der hedder Quattro Clinic. Og de har simpelthen været så søde, at de sponsorerer 1 krone per runde, vi går. Og vi har sådan sammenlagt været inde og regne på, at sidste år vi minimum gået 1000 runder. Det giver stor mening, fordi altså, det vi symboliserer, det er, at det her det er en sygdom, der er både dag og nat, ikke? Og at vi skal gå i 24 timer, sådan umiddelbart, så virker det hårdt, men fordi vi kun går en time eller en halv time ad gangen, så er det jo ikke så hårdt. Men man får ligesom et billede på, hold fast, man, altså en kamp, hvor det egentlig er, at man rent faktisk kan nå at gå 1000 runder, og for firmaer, der må det også altså, ligesom give et billede af, at det her det er faktisk en kamp, og det er noget, der kræver noget. Så et eller andet sted, så synes jeg jo, det er ret fantastisk, at man tæller sine runder op. Stafet, det betyder, at man giver budskabet videre til et andet menneske, at vi vil være hjælpe hinanden med at overvinde kræftsygdommen. Altså overordnet set handler det om at kunne samle ind til kampsbekæmpelse, og så også hylde dem, der virkelig er fighter, og dem, der har klaret det. Dem, der er i gang med at klare det. Dem, der måske skal til at klare det. Så har vi en udfordrer til militærholdet. Nogen, der vil slå dem med masser af baneomgange. De behøver sikkert være ret mange deltagere, siger de, for at komme og klare det samme, som soldaterne klarer. Så vi skal se en repræsentant fra Fredericia Atletikklub, FAK 63. Morsmål til jer at slå Fredericia Maratonklub. Vi kommer herud, og det allerførste, de gør, det er, at de udfordrer os. Jeg tror nok, vi fører på omgange i forhold til de der militære mennesker der, og vi har jo vores interne dyst, så i år slår vi dem igen. Det gjorde vi også sidste år. I er bagefter.
Ja, jeg er holdkaptajn for Basseby-holdet, og det er Basseby, det er vores grundejerforening, der hedder det. Jeg synes, det er jo det rigtig sjovt, når man føler, det lykkes. Og det giver jo også måske et lidt andet sammenhold i grundejerforeningen. Folk lærer hinanden at kende lidt bedre og sådan noget, ikke også? Det er fedt, fordi alle kan være med, om du vil løbe eller om du vil gå. Det synes jeg er sejt. Strangest love, the sweetest pain. Altså man mødes, og man hygger sig i teltene. Det er altså også en familieweekend, hvor der er faktisk rigtig mange hold. Der er tre generationer på. Min egen søn har kræft. Jamen, det er i allerhøjeste grad for min søn, at jeg er gået ind i det her. Og så er det bare rigtig fedt at mærke den opbakning, der er til det. Det betyder rigtig meget. Og det er også mange af dem, det er både nogen, der har hjulpet os rigtig meget igennem det sidste års tid her. Men der er også nogen, der sådan har haft lidt svært ved at hjælpe os an ved nogle samtaler i telefonen og sådan. Og det er, nu har de så fået chancen for at komme og bakke op om det sådan lidt mere fysisk. Vores målsætning er at hygge os og få et par gode dage her, og så samle så mange penge sammen som overhovedet muligt. Altså, jeg har taget lidt mere for startgebyr for min holddeltager. Det koster 100 kroner at deltage. Men jeg har indkrævet 200 kroner. Og så har vi også taget den der blok med, hvor man kan slå søm i. Og så samle penge sammen på den måde. Vi er snart halvvejs. Det er vi faktisk ikke. Vi er nået en tredjedel. Men så må jeg jo tage en morfar, altså jeg har taget sovepose med. Får en masse bekræftelse på, at det man kæmper for, det er værd. Altså der er nogen, der gerne vil støtte op om, at man kæmper. Og bare glade mennesker og mange mennesker og musik på scenen og alt sådan nogle ting gør, at man får en masse indtryk. Mine børn går for deres far i dag, og de synes det er lidt fedt. I snakker ikke så meget om far, fordi det snart er så længe siden. Men jeg sagde, kommer I ud og mindes far i dag? Og det gjorde de bare. Selvom det er 20 år siden, så kan jeg stadig være kylde over det, ikke? Og være ked af det. Nu her klokken 9, vi tænder lyset. Det er så fredfyldt. Så har vi lys, hvor der står præmien på i går. Og så mindes vi ham lige det et minut. Sammen med alle de andre, der har mistet nogen. Når der så går det her minut, så tager vi hinanden i hånden. Og så går vi videre og kæmper videre. Men vi har mindes det der menneske et minut. Dem vi har mistet. Og det synes jeg er lidt fedt. Du får lidt kuldegysning. Det må jeg nok lige sige. Det gør vi altså bare. Og så hyler vi lidt, og så går vi. Og så kæmper vi videre. Sådan er livet. Det er fedt for livet. Er der en hurdle på din vej, kan ske for både dig og mig. Man snubler, og man falder. Der er en ny dag i morgen, når du er træt. Sjæl og krop, og du er så tæt på at give op. Så bliver du ved, for du vil. Der er en ny dag i morgen nu. Jeg synes, det er rigtig flot med alle de her lysposer her. Og jamen, mange af dem, det er til min søn. Så det er jeg bare glad for. Så det føles meningsfuldt at være her. Og gå her i mørket. Min pose til Emil. Det er den her. Jeg fældte en tårer, da jeg skrev det, så det var faktisk lidt svært at få skrevet noget til. Men det var lige det, jeg følte, da jeg skrev. Det er dejligt at se det her. Og mærke, at folk bakker op om det.
Klokken den er 9:30, og jeg skal lige i gang med at løbe halvanden time her. Indtil klokken 6. Og det er jo et fantastisk tidspunkt, sådan her, hvor solen den begynder at titte frem. Forhåbentlig, inden jeg når at blive færdig her. Men ellers er det sådan lige lidt koldt at starte på det her tidspunkt, men alligevel dejligt frisk. Godmorgen. Det er gået rigtig fint. Militærholdet er nået op på 400 omgange, kan jeg se, hvor vi har 653. Så det er jo i nærheden af konkurrence, må man sige. Men de vil gerne have revanche til næste år, så er vi klar igen. Der er gået 9.748 runder. Der er en stor kampsalve. Tusind tak for i år til jer alle sammen, alle dem, der har været med som festdeltagere og kom på pladsen for at støtte os. Men også tusind tak til fighterne, til holddeltagerne og til alle I frivillige. Jeg synes, vi har haft en fantastisk, vellykket stafet. Tusind tak skal I have alle sammen. Jeg synes, det er gået fantastisk. Jeg er bare så glad. Jamen, vi havde jo et mål med 100.000, og det er jeg fuldstændig sikker på, at det har vi nået. Det er gået rigtig godt. Jeg synes, der har været en helt anden stemning, vi har været. Så mange hold, 23 hold der bare, og natten har bare været rigtig god, synes jeg. Jeg har været her 24 timer, og jeg har været inde og blunde kvarter, ikke også? Ellers har jeg bare været her til at sende folk afsted hver time. Det har været så stort. Det har været så godt. Vi glæder os bare til næste år igen.